Dette er ABC Morgen. Vi har besøg lige nu af Nadja. Godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Var det hyggeligt at se dig, og var det skønt, at du har taget kage med os. Det er noget, vi sætter meget pris på her på radioen. Er der nogen, der har luret dig ind på en hemmelighed eller sådan noget? Det kan godt være, men et også er det bare, fordi jeg selv har en meget, meget sød tand. Okay. Ja, jeg elsker også selv kage. Der kommer man til at falde godt i tråd med os her, her på stationen. Nadja, sig mig, hvem er du, hvem er du, hvem er du, hvem er du? Jeg er... For at... Mig selv. For at citere din sang en lille smule. Ja, men jeg er simpelthen mig selv, ja. Og jeg er født og opvokset på Vesterbro. Ja. Stille og rolig pige, som har kæmpet sig igennem i 10 år for at komme til, at der overhovedet nogen, der gad at høre på mig-agtigt. Altså af badeselskaberne, så det synes jeg lidt... Det 10 år, det lyder som meget lang tid. Jeg ved godt, man må normalt ikke spørge, men hvor gammel er du? Ja, i 20'erne. Du er i 20'erne. Og så får du altså ikke mere at vide. Så du startede, da du var 11. Ja, det er det ikke, som man siger. Nej, men altså, jeg startede ret ung, ikke? Og så, men det er jo hårdt, jo. Altså, man skal jo gennem mange, mange ting og lave masser af ting, før man kommer frem til det, man sådan, kommer ud. Du bliver helt træt af at tænke på alt det, du har været igennem. Jamen, det er hårdt jo, fordi det er ikke bare noget, der kommer nemt til en. Så jeg vil bare, jeg vil sige, at man skal klø på. I skal bare blive ved. Ja. Dem, altså, man skal simpelthen, hvis man, det er det, man går og drømmer om, så skal man blive ved. Hvor startede du henne med musikken? Jamen, jeg startede faktisk op i et hjemmestudie hos min kammerat, hvor vi sad og lavede indspille nogle demoer. Det synes vi var herfedt. Mm. Så det blev vi jo bare ved med, og han blev også ved med at lave musik, og han var faktisk han blev så sangskriver. Han har faktisk blandt andet skrevet Ramt i netten, okay. Så det var rigtig sjovt. Ja. Lige sidst stod hit. Og det var sådan, det startede faktisk. Okay. Det var simpelthen oppe i et hjemmestudie, hvor vi indspillede en masse både a cappella og nogle beats og nogle covers og sådan noget, for at høre, hvor jeg var og sådan noget. Så var der nogen, der hørte, at det var sgu meget godt og sådan noget. Og så blev det sådan, så udviklede det sig, og så møder man jo efterhånden de rigtige mennesker, og så kom der et producer-team, som hedder DK Music, og tog fat i mig og sagde, kan vi sgu godt høre noget potentiale i, og det blev jeg jo super glad for, og så endte det jo med den her sang, min melodi. Og så men 10 år, altså 10 år er lang tid, hvis man, hvad skal man sige, går og beskæftiger sig med musik og så videre. Ja, men har du lavet andre ting i mellemtiden også? Ja, jeg har jo arbejdet, jeg har været i tøjbranchen okay. lang tid, og der har jo haft som et job, for jeg kunne tjene nogle penge, så ville jeg lige, det er rart nok, det er jo det, og så, hvad hedder det nu, har jeg jo lavet musikken ved siden af, og har sådan haft den der drøm stadigvæk, og tænkte, jeg skal bare blive ved, og så må jeg jo tjene nogle penge på at sælge noget tøj og sådan noget i butikker og sådan noget, ikke? Og så endte det jo heldigvis med, at jeg så kom frem med min single, og det synes jeg bare var så fedt. Yeah. Ja. Dette er ABC Morgen. Min melodi. Ja. Er jo blevet dit store gennembrud skrevet med Dina. Hvordan er det kommet til at falde på plads? Jamen, det er jo kommet på den måde, at vi har arbejdet med de samme mennesker. Hun har også arbejdet med DK Music. Og så har jeg jo bare været... Jeg er simpelthen så glad og bæret over, at jeg har fået lov at synge en sang, som Medina har skrevet selvfølgelig. Det synes jeg er mega fedt. Men hvordan er du så kommet i kontakt med DK Music og fået sangen? Ja, det har jeg gjort. Vi har jo kendt hinanden i nogle år, DK Music og jeg nu, så det er noget, vi har arbejdet på noget tid nu, ikke? Ja. Mm. Så det er ikke bare et tilfælde, eller det er lidt et tilfælde, eller hvordan? Nej, jeg ved ikke, er det et tilfælde, hvis man hører, altså de har jo hørt noget, de godt kunne lide med mig, og så har de jo bare taget fat i mig, så det har jo været fantastisk. Og så, de er jo ret dygtige, de producer der, de har jo lavet en masse ting, de har jo faktisk lige vundet den irske Melodi Grand Prix. Og det er jo fandme vildt. Og så er de jo deres... P.D.'s tredje single, den har de jo produceret og sådan nogle ting. Så det synes jeg er fedt, at vi også i Danmark kan... Vi stod og snakkede om det her i studiet, at Danmark er ved at komme rigtig godt med. Både med producer og også sangskriver og så videre og så videre. Men også generelt med danske popkunstnere. Ja. Hvad er det, der sker i Danmark i øjeblikket? Hvorfor? Det vælter jo ud. Det gør det. Men jeg har jo som sagt også lavet en hel plade på engelsk før, som faktisk aldrig rigtig kom ud. Og det er blevet godt, at det kom... Vi gerne vil have det på dansk nu. Vi vil gerne have det på dansk. Er det derfor kun? Ja, det er jeg helt sikker på. Og jeg synes også, det er fedt. Fordi der var en gang, hvor man tænkte, man kan sgu ikke synge på dansk, og man kan ikke udtrykke sig og sådan noget. Men hvorfor skulle man ikke kunne udtrykke sig på sit modersprog? Selvfølgelig skal man kunne det, og det kan vi jo også godt. Har man været bange for det, at teksterne er blevet for banale? Eller måske er det kommet for tæt en på en, eller et eller andet, du ved. Og alle de der ting. Sådan. Men jeg startede i 2008 med at skrive på dansk, og det har jeg jo været glad for lige siden. Men inden da var jeg også meget sådan, jeg skulle lige, fordi jeg har jo altid skrevet og sunget på engelsk, jo, så det skulle også lige prøves af. Ja. Men jeg kunne ikke forestille mig at synge noget på engelsk nu. Altså, at lave en plade på dansk nu, det er jo det bedste for mig. Det er jeg rigtig glad for, at jeg har valgt at gøre. Så ambitionerne lige nu, det er
Det er bare Danmark. Det er Danmark, og selvfølgelig skal det være. Jeg vil rigtig gerne lave et fedt popalbum til det danske marked, fordi at det er fantastisk. Jeg har også en masse, som jeg lytter til af gamle danske kunstnere, som jeg bare sidder nogle gange derhjemme og tænker, hvad fanden, det er jo fantastisk, det de har lavet. Ikke? Som hvad, altså, for eksempel? Jamen, jeg har faktisk lige hørt, jeg var inde på Scandic Hotel nu, så jeg lige hørt Dodos and the Dodo. Okay. Dodos and the Dodos, og det var jo for, altså, ja. Så måtte jeg jo skrue op og vågne i natten, du ved, og bare gå helt af, men det er jo fantastisk. Ja. En sang, man stadig hører i dag, hvor man bare får helt op. Vild optur over den. Ja, altså. Fantastisk liveband også. Ja, eller ja. Sanne Salomonsen for den sags skyld, hun er jo også, altså, hun ja. Er jo også fantastisk, synes jeg, ikke? Altså. Men du siger, at du vil gerne lave et album, at det vil sige, at det er ikke planlagt endnu, eller jo, hvad? Jo. Det er jo, jeg er jo i gang med at lave min danske plade, men jeg vil jo hellere lave den danske, som jeg jo, det er jeg rigtig glad for, end jeg skulle gå ind og lave noget engelsk nu. Det er mere ja. Det, jeg mener. Ja. Ah, nej, vi er i gang nu, og I skal glæde jer, jamen, siger det jeg bare. Gør vi også. Vi er allerede glæde, bare fordi du er her. Nå, det var dejligt. Og fordi du har kage med os, selvfølgelig. Ja. Dette er ABC Morgen. Den findes også i en lidt mere XXX-rated udgave, den nye single fra Enrique Iglesias. Tonight I'm Loving You. Så kan du selv udskifte det rigtige ord og se, om du kan gætte, hvad det er for net. Ved du det godt? Jeg kan godt forestille mig, hvad det var. Ja. Det var ikke lige, mand der. Jeg havde ikke lige forventet, at han ville blive så. Jeg ved ikke, om jeg ville kalde det vulgær, men. Jamen, jeg tror bare, han kom med ind. Så altså, det ved jeg, følger med, måske? Eller et eller andet, jeg skal sige. Det kan da godt være. Er man smart, hvis man siger fuck? Jeg ved det ikke. Nej, det er også lige meget. Jeg vil sige, i morgen, vi har Nadja på besøg i studiet, og vi skal høre lidt live. Ja. Det har du insisteret på. Du kom ind ad døren og sagde, jeg vil synge, sagde du. Og så sagde jeg, ja, okay. Du er kage med, du får lov til at gøre, hvad du vil. Næste gang, der tager jeg ved en kassekage med ind, så. Meget gerne. Okay. Meget så gerne. Laver jeg live shows for jer her. En helt koncert. Hey, hey. Ja. Nå, ja, det var bare mig, der tænkte noget andet. Live shows. Nej, du er værre end Enrique, du. Du er værre end ham. Hey, det er ikke tidligt på morgenen mere. Nu må vi godt varme lidt op til weekenden, må vi ikke det? Nå, skal jeg gå i gang? Jamen, du varmer jo ikke op eller noget, som alt siger du. Så du ved, du kaster dig bare ud. Jeg tager lige en tår vand, så. Okay, ren a cappella, Nadja på ABC og min melodi. Ja. Jeg træder lige lidt tilbage. Når musikken spiller, så er det lige meget, hvad der sker omkring mig. Jeg kan ikke tage mig af had. Jeg vil bare have dig med i aften, at du er min. Så se mig, vil du være min melodi? Det er ikke så tit, jeg møder mig i. Det her skal ikke gå mig forbi, nej. Det er ikke så tit, jeg møder mig en. Der spiller min melodi. Jeg kunne sætte dig på repeat, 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 yeah. Hey! Sammen. Fantastisk. Ja, dejligt. Tak. Du kan, så nu har vi fået det bevist. Du kan synge live. Ej, i den grad. Ja. Det var bare, det var kun derfor, du ville gøre det, ikke? Det er jo det. Jo, jeg skal lige prale lidt også. Men du har jo faktisk ikke, Nadja, du har jo faktisk ikke sådan den helt store erfaring med at optræde live. Nej, jeg har ikke gjort det så meget. Nej. Så det glæder mig til at hvorfor gøre. Hvorfor egentlig? Altså, når du har beskæftiget dig med musik i så mange år, hvorfor? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Jeg troede, det var det, der drev mange kunstnere. Det var at komme ud og fyre den af. Og jeg har lavet nogle ting, både på engelsk, som sagt også, hvor jeg var ude og faktisk varmet op for Blackstreet. Hvis hey, der er, hey. Dem. Og så har jeg lavet nogle forskellige små shows her og der. Men ikke sådan, hvor jeg har lavet sådan en tur. Nej. Det har jeg ikke prøvet før. Og det skal jeg til nu jo. Jeg skal faktisk, i aften skal jeg til Viborg og optræde inde på Monkey Club. Ja. Til Dennis DJ Nomini Parties. Og det skal jeg også i morgen. Ja. Ja. I Hillerød, og så weekenden efter det, og så kommer der bare en masse jobs, og så håber jeg også havner her til et eller andet sjovt. Det vil jeg rigtig gerne prøve. Vi har noget, der hedder Beach Party. ABC Beach Party. Vi laver hvert år på stranden i Grenaa. Ja. Det er den 16. juli. Dejlig varm dag. Dejlig varm dag lige ud til stranden. Lille hyggelig fest. Vi plejer at være en 10-12.000 mennesker og sådan noget. Oh. Så det er bare intimt. Bare det lige det nærmeste, vi har. Ja. Det ved jeg ikke. Måske ej, det vi kan finde ud af et eller andet, hvis du har lyst til det. Det er sjovt. Ja, selvfølgelig. Men så vil jeg også gerne give en øl. Okay. Altså ikke til de 10-12.000, det ved jeg ikke lige, men. Og så laver du live show. Ja.
Det gør jeg også. Okay. Hey, du driller mig. Og jeg hoppede på den og det hele. Ja. Ved du hvad, det er så hyggeligt at have dig på besøg. Hvor er du så? Jeg vil slet ikke slippe dig igen, men jeg ved, at du skal videre, at du har travlt. Ja, det skal jeg. Men det har været super hyggeligt, og jeg håber, vi ses igen. Skal vi ikke krydse fingre og sats for, at vi kan ses til noget beach party? Jo, det synes jeg, vi skal. Det vil jeg rigtig gerne. Det er jo. Ja. God weekend. Tak i lige måde, og tak fordi du kiggede forbi, Nadja. Tak.